quizze alle musikelskere. Jeg skal anmelde et album af Top Gun. Top Guns nye album 21. Han er en af hjernerne bag det efterhånden berygtede pladeselskab Chef Records, som blandt andet har udgivet Raske Penge og Klumpen og Kit. Alt det der groovy. Top Gun, han hedder rigtig Oliver Gammelgaard. På 22 år fra Nørrebro. For den røv, den er perfekt, og den sidder som den skal. Du kan få, hvad du vil, og du skal have, hvad du skal. Hey. Top Gun, han startede som 8 år, hvor han lavede sit første mixtape. Og allerede som 15 år, der fik han sit første job som DJ. Når han så udgivet det her, jeg tror nok, at det er det første rigtige album, han udgiver. Og det har han også selv produceret. Top Gun, han har bidraget til hits, som for eksempel Kids Kysse med Jamel og Klumpens Faxe Kondi. Og nu prøver han sig så at strække benene og prøve at stå lidt på egen ben med sin debut her, 21, som den hedder. Som egentlig handler om det at være 21. Det handler meget om sex og penge og det at være kendt og det at være bedre end alle andre. Så det er som en hver anden. Drikke, ryge. Damer, fest, druk. Det er hørt før. Kan man sige det sådan? Du har en kæmpe røv. Det er bare hiphop. Med hiphop på. Og du får tilbud. For din røv, den ser perfekt ud. Du har en kæmpe røv. Og måske har han et øre for hits. Der er også nogle sange, der godt kunne hen og blive hits på den her plade. Men ved hans tekster indgår, der står kreativiteten altså lidt af. Altså, det virker jo, som om han rigtig vil sige noget helt specielt dybt med det her album. Der er en række musikalske elementer, der så også kører af, og det er utrolig ærgerligt. Så er der lige en god sang, så er der lige en dårlig sang, og så er der en god sang, og så er der en dårlig sang. Og så kører det hele vejen igennem. Altså, jeg synes, at når man skal udgive et album, skal det også være, fordi man gerne vil fortælle et eller andet. Og det behøver ikke være en stor ting, bare et eller andet, som betyder noget. Hun findes ikke på skalaen, de andre er nier. Hun giver ikke en fuck for, hvad alle de andre siger. Hun visker i mit øre, mens de andre piger skriger. Han kan godt gå hen om det store, fordi han har det, der skal til. Jeg synes faktisk, musikken er ret fed. Det er ikke noget, jeg selv kunne sætte mig ned og høre, men jeg synes, det er sgu meget hyggeligt i længden. Det kunne blive os to, for hans røv, den er fejl. Jeg har penge, vi kunne køre fra mig til strandvejen. For hun tror på sig selv, hun går ikke rundt og tigger. Jeg tror, at alle, der kan lide kid og hip-hop og rap og you name it, de vil sgu godt kunne lide den her plade, tror jeg. Jeg kan godt spore hans talent. Han har et talent. Hans stemme har da et eller andet. Der er noget godt. Ja, man kan godt spore noget godt, som der kan blive til noget mere. Det er heller ikke sådan, at det var stemmen, jeg tænkte på, var dårligt af med et album. Du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig. For du får tilbud for den røv, som du har. Alle andre piger, ja, de står og undrer sig. Så skal jeg tage at give den nogle vuttermænd? Den får to, fordi det er ikke særlig originalt mere. To vuttermænd med piler. Kan man det? Sig det. Det gør jeg. Det bliver altså kun tre sprøde vuttermænd i den her omgang. Skulle da gøre til at stoppe.